Bane med fod. Baner ryger. Det er så skønt, når det blæser, og Dannebrog blafrer i vinden. I den sidste halve time har vi haft mulighed for at høre og nyde musikken. Det er ikke alle, der har nået det, men det er Hjemmeværnets Musikkorps Roskilde, der har leveret den. Under dirigent Henrik Næsers kompetente hånd. Vi kommer til at høre mere til musikkorpset senere, så nu blot en foreløbig tak til musikkorpset. Hvis alle har kræfter til det, så skulle vi måske lige give dem en lille hånd. Jeg hedder Bruno Juhl, og jeg tegner projektgruppen, der står bag Mindestensprojektet. Det kommer jeg tilbage til. I dag er vi glade for, at vi kan byde velkommen til vores gæster, endda med ægtefæller og partnere. Så velkommen til vores kære borgmester Stevns, Henrik Aagaard, og så har vi også vores viceborgmester fra Køge, Thomas Kampmann, og kære ambassadører, Israel og Sverige, kære oberstløjtnant, og ikke mindst kære pårørende til de flygtende fra Lund. Såvel de jødiske familier som hjælperne, alle er repræsenteret. Kære holocaust-overlevende Job Foss fra Køge bliver også budt velkommen her. Om Job Foss vil jeg lige nævne, at hans historie, også fra KZ-lejren Bergen-Belsen, netop har haft premiere med et nyskrevet teaterstykke. Et ømt og følsomt stykke, så det kan tåles at blive set af børn fra 10 år og op efter, siger man. Så det er et meget smukt teaterstykke, der spilles i København og også på turné flere steder. Også velkommen til vores kære sponsorer. Tak til den almennyttige fond, Propetiafonden, som er hovedsponsor, og som blandt andet støtter fædrelandskærlige formål. Også tak til Stevns Kommune for økonomisk støtte og materiel.
Tak til Stenhuggernes brancheorganisation for økonomisk støtte. Tak til kunstner og keramiker Anne Svensson, som modellerede et relief af ternen, og som er blevet til et smukt bronzerelief, som I vil komme til at se om ikke så længe. Også tak til de friske håndværkere i Køge, blandt andet ved Peter Larsen, og så hans brolægger Jesper Abrahamsen, som har stillet sin arbejdskraft til rådighed og lagt den smukke krans af successten omkring mindestenen. Også tak til de fremmødte foreninger og organisationer med faner. Jeg kommer tilbage til jer om lidt. Tak til formanden for Danmarkssamfundet i Stevns Faxe, Preben Kosciara, som har ydet sin store indsats ved at få samlet fanerne. Og tak til kaptajn Kasper, der er chef for Hjemmeværnskompagni Stevns, som førte faneborgen ind. Hvad I ikke kan se endnu, men det kommer I til, det er, hvorfor jeg bringer en tak til Køge Amatørscene for at stille medvirkende til rådighed her i dag, og det er altså ikke mig. Tak til gårdejer Jens Søgaard Nielsen og fru Heidi for at lægge jord til, da vi var ned med parkeringspladser her bagved. Og når det hele er slut, er der blandt andre ting kaffe og te og til musikerne og fanebærerne herinde i det andet telt. Og derfor skal jeg rette en tak til købmanden i Lyderslev, som hørte vores bønner, om jeg så må sige. Jeg vil også gerne her i starten rette en stor tak til beboerne i Lund, som så overvældende har taget imod projekt Mindesten. Tak til samarbejdspartnere og projektteam. Og jeg skylder jo en særlig stor tak til den lokale del af projektgruppen. Lars Yling, Bent Køller Olsen, John Florentin Hansen fra henholdsvis Lund Bylav og Lund Havn og Lund Lystbådeforening. Uden lokalforeningsformændenes bistand havde det været vanskeligt, for ikke at sige umuligt, at løfte projektet. Tak til alle, som på en eller anden måde har støttet projektet, og undskyld til dem, som jeg måske har glemt at nævne. Tak til kære publikum. Når jeg kigger her ud over området, så kan jeg se jo, at der er andre fremmødte, og det er da positivt, end dem, vi havde indbudt i teltet. Og jeg kommer nok til at bede dem, der nu står foran teltet, at de rykker ud til siden. I er velkommen til at være med, men for en ordens skyld, sådan så vores indbudte gæster kan se. I er mødt flere end forventet, men I skal have tak, og I skal være så aldeles hjertelig velkommen. Det er meget positivt, at I vil overvære dette arrangement. Med hensyn til faneborgeren, så er der mange faner samlet. Og jeg vil faktisk bede jer om, at I lige kort fælder jeres fane, når jeg nu nævner jeres navn. Så blandt fanerne skulle vi gerne have Hjemmeværnskompagni Stevns, Flyvehjemmeværns, Flyvehjemmeværns detachement eller sådan noget lignende. I hvert fald Flyvehjemmeværnet på Stevns også. Det er der også, ja. Stevns Garderforening. Har vi Forsvarsbrødrene på Stevns. Og Forsvarsbrødrene Caritas Bjellerup. Forsvarsbrødrene Vordingborg. Marineforeningen Stevns. Store Hedinge Mandskor. Klippinge Borgerforening. Er der en, der vil? Ja, der er altså. Ja. Og så har vi Køge Vandrelaug. Nej. Vandreforening. Vandreforening. Den er rettet hermed. Og så har vi også Danmarkssamfundet for Køge og omegn. Sådan. Tak for det.
Projektet har været undervejs i mere end 1,5 år. Der har været mange hurdler undervejs. Nu ser det ud til at være overvundet, hvis vejrudsigten holder, hvad de har lovet i den sidste udmelding, så bliver det ikke nogen hurdle. Vi troede, vi skulle stå i regnvejr i dag. Ved den her ceremoni, så vil vi med musik, taler og andet også hædre de modige borgere, som i oktober 43 trodsede farerne og bistod de 2 familier, Steinbock med tilløberen Steinbock og Alderman med tilløberen Pas, der var den. Og det var danske jøder på flugt. Der var gode borgere, også her i området, som forplejede, som skjulte de flygtende. Gode borgere, som sørgede for transport og for sejladsen til Sverige, at det blev muliggjort, således at de flygtende undgik nazisternes vold og trusler om at blive sendt i koncentrationslejre og dermed udslettelse. Jamen, hvorfor så en mindesten i Lund Havn? Jeg må sige, jeg har researchet en del historik, og også hvad der knytter sig til danske jøder på flugt i 43. Og i foreningsregi har jeg været projektleder i 70-året og 75-året. Og nu er det i 80-året som privatperson. Men heldigvis sammen med 3 gode lokale foreningsfolk, som nævnt. Det blev blandt andet under researchen konstateret, at Køge Torv var udgangspunkt for Danmarks historiens allerstørste enkeltredningsaktion med mere end 400 danske jøder på flugt. Det er en fortælling og en beskrivelse for sig. Flugten blev realiseret fra Strøby Ladeplads. Og så er vi jo i Stevns Kommune igen. I dag rejser vi den så mindestenen på havnen i Lund. Og så er vi jo også i Stevns Kommune. Og nu bliver det måske lidt personrelateret, men når jeg startede det her op, så er det fordi, at jeg en dag på fjernsynsskærmen så tonede Aviva Steinbock, som sidder hernede, frem. Datter af en af de flygtende jøder herfra. Hun tonede frem på tv-skærmen i forbindelse med indvielsen af det nye Frihedsmuseum i København, og der fortalte hun om bundgarnsjollen Ternen. Min nysgerrighed og mit gamle efterforskningsgen blev genaktiveret. Det kunne jeg ikke have, at der var uafklarede historiske ting, som der var en mulighed for at løse. Jeg skylder nok lige at sige, at jeg blev den sidste kriminalchef i Køge, den nu hedengamle politikreds Køge. Flugtbådens historik og dens tilhørsforhold. De 13 personer, der var med på flugten, de blev identificeret. Det var ikke helt let. Efterlevende pårørende blev også identificeret. Det var faktisk ret svært. Jeg skal nok undlade at fortælle, hvor langt researchen gik ud. Men med identificeringen af de pårørende, så blev identificeringen af selve flugtens historik også blotlagt. Hvad skulle den viden så bruges til? Det var en stor mængde information. Frihedsmuseet og Jødisk Museum fik selvfølgelig alt, hvad der er af oplysninger. Og det virkede lidt tomt, når det var overstået. Så kom ideen frem, jamen det kunne jo sættes på en mindesten. Og det er derfor, vi er samlet her i dag. Den skal fastholde den mindesten. Den glemte historik om gode menneskers indsats og danske jøders grufulde situation. Og skal få ungdommen
håber jeg, tjene til oplysning om en alvorlig periode, også i Stevnsområdets historie. Går vi lidt videre, så kunne jeg jo ønske, at mindestenen kunne få såvel unge som ældre til at reflektere lidt over nutidens situation, og måske stille sig selv nogle spørgsmål i den anledning. Stenen, der nu står under tæppet her, den er placeret efter en afstemning blandt beboerne i Lund, som også har haft indflydelse på valget af mindesten. Foreningsformændene gav deres accept. Stevns Kommune gav sin accept. Politiet har givet sine accepter og fornødne tilladelser. Kystdirektoratet har givet sine dispensationer. Vi ligger jo i et område, der nyder strandbeskyttelse. Og de pårørende til de flygtende og hjælperne har også givet deres tilladelse til, at navnene på alle de flygtende og deres hjælpere står på stenen. På stenen er der også skrevet lidt prosa, som relaterer sig til den alvorlige tid og situationen og modet. Stenens tekst håber vi binder til evig tid mindestenen, navnene, byen Lund, Bundgarnsjollen Ternen og Frihedsmuseet i København uløseligt sammen. Det hele bliver synligt om kort tid. Endnu en gang varmt velkommen alle sammen. Vi går nu over til at afsløre mindestenen. Og stevnsborgmester Henrik Urban Dam vil foreslå afsløringen. Og Kurt, vil du komme herop og bistå? Værsgo og træk stoffet af. Faner, giv vagt! Faner, ret! Præsenter! Faner! Og Kurt overtager. Hæv! Fanerne! Fanevær! Rør! Så vil jeg uden for programmet gerne bede Aviva og Bent Hove om at komme herop. Hvis jeg kom frit frem. Det er ikke noget, der gør ondt. Her ligger der 2 lightere, og jeg vil bede de 2 repræsentanter, den ene fra familierne, den anden fra hjælperne, om at tænde, skal vi sige, frihedens flamme på de 2 fakler, der står ved stenen. Værsgo. Tak skal I have. Inden vi går over til det næste programpunkt, som er et musikstykke, så vil jeg gerne lige
citere, hvad I ikke kan se, men på bagsiden af stenen står prosaen, der knytter sig til flugten. Natten var kold. Stenen kalder minder. Mørke og frygt. Ondskabens vold. Mod og hjertevarme vinder. Det er stenens prosa. Og så kommer vores solist, Tatjana Kiselova Gudnes, og musikkorpset spiller til. Tatjana synger fra Les Misérables, Bring Him Home.
Tak til Tatjana. Tak til musikkorpset med Henrik Næser i spidsen. Nu er der flere af jer, der har set, at vi har klædt talerstolen ind i Dannebrog. Jeg håber, I lagde mærke til, hvordan Tatjana matchede Dannebrog med sin røde kjole, de hvide bånd og den hvide kappe. Kan man ønske sig noget smukkere? I kan ikke svare, jeg siger nej. Vi skal nu have lagt nogle kranse, og den første er Pro-Patria-fonden, som er projektets hovedsponsor. Det er en almennyttig fond, og så efter fundatsen, så skal den hovedsageligt støtte beredskabsmæssige, forsvarsmæssige og fædrelandskærlige formål. Og her kom det ind, det fædrelandskærlige formål. Næstformanden i fondsbestyrelsen, Kurt Søndergaard, vil lægge en krans af stenen. Værsgo. I dag er det en stor jødisk helligdag i Danmark. Derfor har flere fra den institution, der hedder det jødiske samfund i Danmark, måttet melde fra. 1. oktober blev en alvorlig dag for de danske jøder. Nøjagtigt i dag for 80 år siden. Nogle tilstedeværende har en levealder, der gør, at det er inden for deres rækkevidde, hvad der skete. Det var nøjagtigt 80 år siden, at Hitler proklamerede sin beslutning. De danske jøder skal interneres og deporteres. Hans Excellence, the Ambassador of Israel, David Akko, vil lægge en krans. Sverige tog imod 7.000 danske jøder på flugt.
De blev sejlet til Sverige i hovedsagen fra de danske kystbyer, sejlet til frihed. Sådan var det også i denne havn, Lund Havn, hvor 2 jødiske familier og 3 danske hjælpere i morgen for 80 år siden sejlede fra Lund til Skanør ved Falsterbro. Hendes Excellence Sveriges ambassadør, Charlotte Brandberg, vil lægge en krans. Som nævnt var det ikke alene Sjællands brede kyst, eller Sjællands kyst set i bred sammenhæng, hvor sejladserne foregik fra, men de flygtende danske jøder kom i hobetal, som nævnt fra Køge og Køgeområdet. Og oven i købet, den ene af de flygtende familier fra Lund, familien Altermann, tog også sit udgangspunkt i Køge. Viceborgmester Thomas Kampmann vil lægge en krans på vegne af Køge byråd. Jeg ved, at der måske er en eller flere, der har en lille blomst med. Hvis det er tilfældet, og de vil lægge den, så kom frit frem lige nu. Der er en. Ja, kom herop. Hjemmeværnets musikkorps, der går på lige om lidt, har en chef. Han er også med i dag. Det er sådan, at overalt i landet, der blev også selvfølgelig langs Sjællands østkyst, blev mange hjulpet af lokale modstandsfolk, når de skulle over til Sverige. Det danske hjemmeværn blev i 1943 ikke stiftet, men de var der og blev først stiftet i 45 som hjemmeværnsforeninger, stiftet af modstandsbevægelsen.
Hjemmeværnet blev først en statsinstitution i 1949. Chefen for Hjemmeværnsdistrikt Midt- og Vestjylland, Christian Bitsch Bensen, vil lægge en krans. Tak skal I have. I har givet hørt om Krakow emaljefabrikken, hvor Schindler på en eller anden forunderlig vis sikrede, at mange jøder overlevede krigen. Nu spiller musikkorpset temaet fra filmen Schindlers Liste. Kender den sikkert? Maestro?
Inden jeg åbner talerrækken, så vil jeg i kort form skitsere lidt, ikke ret meget, og alligevel, om flugten, der indeholder meget mere dramatik, end det jeg giver udtryk for her. Jeg tager udgangspunkt i Køge, som nævnt, nærmere betegnet et pensionat på Emilievej nummer 16, hvor den unge jødiske tandlæge Sami Altermann boede og var nabo til den unge kontorist, som det hed dengang, på Køge Andelsvinslagteri, Mogens Otto Poulsen. Samis forældre kom på et lille tænkt fridagsophold i Køge, men deres datter kom til Køge og fortalte, at nu var situationen alvorlig. Hitlers ordre til de danske jøder, eller om at de danske jøder skulle arresteres og deporteres, var givet. Tandlægen Sami og kontormanden Mogens havde flere gange talt om en flugt til Sverige, hvis det brændte på. Og i samråd med Samis forældre blev de enige om, med det pres, der var lagt på de danske jøder, så måtte de flygte. Mogens, han cyklede afsted. Han blev familiens udsending. Han skulle finde en fiskerbåd, der kunne sejle dem til Sverige. Han ender, efter at have kørt hele vejen, resultatløst i Rødvig. Men møder der en ung dansk jøde, Abraham Steinbock. Det var den anden familie. De kendte overhovedet ikke hinanden. Han var udsendt i samme ærne af sin familie. Abraham Steinbock havde fået signaler om at flygte, mens han passede sit studie på universitetet. Han havde vanskeligt ved at overbevise sine forældre om, at deportationen var nær forestående. Men det lykkedes til sidst. Og efter en overnatning syd for Køge blev han sendt videre mod syd på cykel. Han skulle også finde en fisker, der ville sejle familien til Sverige. Den 2. oktober, altså i morgen for 80 år siden, så gik politimanden Knud Anker Nørgaard en tur på havnen i Rødvig. Det gjorde han ofte. Han boede dernede. Og så skulle han cykle den lille strækning til Lund. Her, hvor han på havnen skulle møde på eftermiddagsvagt. Han havde fast tjeneste hernede. Skulle stemple fiskerne ud og ind. Ingen andre måtte sejle. Han holdt til oppe i det røde hus, Ottos hus, der ligger heroppe. Der var vagt, politivagten. Politimanden Nørgaard, han ser de to unge mennesker, der åbenbart har fundet hinanden i byen, og han kontakter dem og hører om deres ærne. Så siger han til dem, I skal cykle til Lund. Der skal jeg spørge efter fisker Ingemann. Det gør de. De finder fisker Ingemann her i Lund og indgår en aftale med ham. Så springer jeg noget af historikken over. Der sker en hel del ting indimellem. Men om aftenen, så kommer de to familier til Lund. Som nævnt, de kender ikke hinanden. Det er familien Steinbock med far og mor og 2 sønner. Og en lille datter, Sonja Mascha, på 9 år. Sønnerne er i 20'erne. Familien Altermann er den anden. Far og mor og en søn og en datter og en svigersøn. Og med sig har de også kontoristen fra Køge. Familien Steinbock gemmer sig under nogle buske her på stranden. Det var om aftenen. Det var koldt. Det var den 2. oktober. Det var vådt. Men der blev taget hånd om dem, fordi at en datter, som de lokale kender som Grete Wierose af huset, eller hendes søster Elisabeth, finder dem, familien herinde under buskene. Det var jo her, de skulle sejle fra ved fisker Ingemann. Pigerne rendte hjem efter faren, og familien blev inviteret hjem i
den gamle friskole, der ligger lige heroppe. Og her blev der taget hånd om dem. De fik mad, og de fik varme. Og der blev spillet klaver på familiens klaver. Det var Abraham, han kunne spille klaver, og som Grete Wiemoser sagde til mig for nogle år siden, hun er gået bort nu, men siger hun, han var sådan en køn, beleven ung mand, og han spillede så vidunderligt på klaveret. Måske var hun lidt forkert på det tidspunkt. Familien Altermann kom i kontakt med Fisker Ingemann. Han holdt til længere oppe i gaden, Lundgade. Men Fisker Ingemann havde for kolde fødder. Han ville ikke sejle. Han ville ikke lade nogen bruge sin hund. Han var dog loyal på den måde, at han tog fat i fiskeren Karl Frederiksen, den lokale mand her, fisker i byen. Han blev overtalt til mod et lille vederlag at lade dem stjæle hans båd, og han sagde, det var ternet i øvrigt. Havde båd, og han sagde, jeg anmelder det altså til politiet i morgen. Og det bekræftede, det gjorde han. Men da Fisker Ingemann ikke ville sejle, så kom hans lærling, fiskerdrengen Bent Hove på 18 år, på banen. Han kendte politimanden Knud Anker Nørgaard, de havde jo begge deres gang her på havnen. Og de aftalte, eller i hvert fald så var det Bent Hove, der sagde til politimanden Knud Anker Nørgaard, hvis du tager med mig, så sejler jeg. Bent Hove kendte jo farvandet. Men kl. 23 skulle Knud Nørgaard afløses, og det var der, de regnede med, at de skulle sejle. Men afløseren, han var lidt for tyskervenlig og sagde, at der er ingen, der skal sejle på min vagt. Så skete der noget underligt. På en eller anden forunderlig vis, så blev den tyskervenlige politimand kaldt tilbage til stationen, og en ny skulle sendes ud, og der blev så et frikvarter, om man så kan sige. Og det benyttede man sig af, og kort efter kl. 23 var alle samlet på ternen her i havnen. 5 personer fra familien Altermann, 5 personer fra familien Steinbock, fiskerdrengen Bent Hove, politimanden Knud Anker Nørgaard i fuld ornat, og kontoristen fra Køge, Mogens Otto Poulsen. 13 personer ombord i en bundgardsjakke. Det var mørkt. De stagede sig ud gennem havnen og ramlede ind i nogle bundgardsbale. Tyskerne lå med deres patruljebåde i Rødvig, så de turde ikke starte motoren, til de satte sejl. Og de gik for sejl, til de var fri. Og det tog en times tid. Så kunne de ikke starte motoren. Det var sådan en gammel kløvet hovedmotor, hedder det måske. Eller købte der sikkert ved, så kan vi korrekt sig bagefter. Man skulle varme et klødehoved op med en blæselampe. Blæselampe virkede det ikke. Den fandt man ud af, at det fik med brand. De lå skvulpet rundt herudenfor i en times tid. Men politimanden Knud Anker Nørgaard, han havde naturligvis som reglementet foreskrevet sit lappegrej til sin tjenestecykel i den ene jakkelomme. Og under en time yderligere, under en regnfrakke, fik de repareret membranen med lappegrejet, og så fik de gang i blæselampen og motoren. Det var koldt. Det var vådt. Og pludselig kommer 3 tyske patruljebåde meget tæt på. Alle lægger sig ned, skjuler sig. Sejlet var heldigvis nede. Projektørlyset fra patruljebådene fejer hen over vandet herude. Fortællingen fortsætter senere på en anden måde. Nu går vi over til talerækken. Og først er det borgmester Henning Røndahl, der har ordet.
Tak for ordet. Jeg skal se, at det var spænding. 80 år, så længe siden er det nu, at en lille flok danskere fra Stevns og fra Køge, de stævnede ud fra Lundhavn på en formentlig både mørk og kold oktoberaften. Det er 80 år siden, at en lille flok helt almindelige mennesker besluttede at sætte deres eget liv på spil for at hjælpe andre. Hvilke tanker må der gik gennem deres hoveder den aften? Var politimanden bange for at blive genkendt? Spekulerede den 18-årige fiskerdreng på, hvad hans forældre de måtte tænke, hvis de vidste, at han risikerede livet for andre? Og må kontoristen fra Køge regnede med at komme levende tilbage? Vi kan jo kun gætte på, hvilke tanker der optog vores helte for 80 år siden. Men én ting er sikkert, og det er, at de gjorde det rigtige, da det var aller sværest. Og derfor er det helt på sin plads, at vi her i dag mindes deres gerninger med den nye, smukke mindesten her i Lund. 80 år kan føles som lang tid, og 2. verdenskrigs rædsler kan føles som et overstået kapitel. Men vi må ikke glemme, hvad vores forfædre de kæmpede for. Vi må aldrig tage frihed og demokratiet for givet. Mindesmærket, som vi her i dag indvier på Lundhavn, det bærer vidnesbyrd om, hvad helt almindelige mennesker, som du og jeg, er i stand til, når vi står fast og kæmper for det, som vi tror på. På den kolde oktoberaften i 1943, der betød det, at 10 menneskeliv blev reddet. Og det er en bedrift, som vi har et stort ansvar for at huske på. Vi skal huske fiskerdrengen, politibetjenten og kontoristen, der satte deres liv på spil. Så skal vi huske familien Schram, som skjulte den jødiske familie inden flugten. Vi skal huske fisker Ingemann og bådejeren Kjeld Frederiksen, som hjalp på hver sin måde. Og så skal vi huske de jødiske familier, Achtermann og Steinbock, som kom sikkert til Sverige. Derfor vil jeg også gerne benytte lejligheden til at sige stort tak til projektgruppen bag den nye mindesten her i Lund, og til alle jer, som har engageret jer i projektet. Jeres arbejde er vigtigt for, at vi husker fortidens bedrifter og finder styrke i dem til selv at træffe de rigtige valg. Også når det bliver svært. Her i Lund, der får vi en ny mindesten, og vi kan faktisk også stadig opleve den bundgarnsjolle, som fragtede de 2 jødiske familier sikkert til Sverige. Den er nemlig hovedattraktionen på Frihedsmuseet i København. Jollen den hedder Ternen, og det er på mange måder et meget passende navn. Ternen er selvfølgelig opkaldt efter fuglearten af samme navn, som er kendetegnet ved at være særligt udholdende. Terner de kan tilbagelægge store afstande, ligesom vores helte gjorde det, da de krydsede Øresund den aften i 1943. Og det må have krævet stor udholdenhed fra Ternens besætning at forberede og gennemføre den farlige mission. Udholdenhed og mod. Særligt fiskerdrengen med Hove på 18 år, som påtog sig at sejle Ternen over Øresund. En utrolig modig og ansvarsfuld beslutning, særligt når vi tænker på, så ungt et menneske han var. Jeg synes, at Bents handlinger bør tjene til forbillede for os alle. Derudover så er terner også sociale væsener og ses ofte i flok. Måske ved ternen, at den er stærkest, når den står sammen med andre, ligesom vi mennesker gør. Når vi fokuserer på alt det, vi har til fælles med hinanden, så kan vi stå sammen i fællesskaber, hvor der er plads til vores forskelligheder. Da nazisterne kom med deres jødestjerner, der så vores helte ikke en flok fremmede i de 2 jødiske familier. De så mennesker ligesom dem selv, mennesker i nød, og de greb til handling, og de sejrede. I 1943, der var Danmark et land, som vi redde mennesker ud af. I 2023 er Danmark et land, vi redder mennesker til. Og det er svært ikke at drage paralleller mellem 2. verdenskrigs rædsler og den rædselsfulde krig i Ukraine, som foregår netop nu. Ligesom under 2. verdenskrig er der danskere, som hjælper Ukraine-krigens ofre. Helt almindelige borgere, som hjælper de ukrainske flygtninge, som vi giver husly her i Danmark. Jeg husker især historierne om danskere, der sprang ud nærmest af deres hjælp, pakkede bilen og kørte til Polen for at samle flygtninge op, da krigen netop var brudt ud. Og selv i denne forfærdelige triste situation, der glæder jeg mig over, at vi danskere igen viser, at vi er villige
til at hjælpe mennesker i nød. Også her i Stevns er vores ukrainske gæster blevet taget godt imod og har fået et trygt hjem. Der er ingen tvivl om, at 2. verdenskrig har sat sit præg på os som nation. Og selvom der med tiden er færre og færre mennesker tilbage, som oplevede krigen selv, så lever vidnesbyrderne videre i overleveringer og i mindesmærker som den nye mindesten her i Lund. Så længe vi husker og hylder heltemodet, men helt almindelige danskere, lige så længe tror jeg på, at vi vil finde modet til at stå fast om vores fællesskaber og om vores værdier. Og det er jeg rigtig, rigtig stolt af. Så vil jeg bare til allersidst her sige tak til alle jer, der er kommet i dag, for at være med til at markere mindesmærket, til at markere heltedåden og til at markere vores fælles værdier. Og så vil jeg slutte af med endnu en gang at sige en kæmpe stor tak til alle jer, der har fået dette arrangement i dag og mindestenen til at blive til virkelighed. Tak for ordet. Tak til borgmesteren. Og nu vil Bent Hove tale på vegne af alle hjælperne. Ja, der er navnesammenfald. Det hører I nok om nærmere om lidt. Ja, jeg siger tak for ordet. Små 3 kilometer herfra, i det tårer, der står en sten, der bærer navnet Bent Hove. Født den 16. december 1924. Død den 28. august 1944. Sejlede natten til 3. oktober 1943. Flygtning til Sverige. Tak for din død. Fiskeren Bent, det var min farbror. I familien er vi stolte af hans død. Og jeg blev som familiens førstfødte dreng, efter at Bent mistede livet, opkaldt efter ham. Hans indsats som 18-årig fisker har altid fyldt meget i familien, men også med stolthed for at have bidraget til redningen af 2 jødiske familier. Den 28. august 1944, der havde Bent fået hyre på svenske skotter, MS Tisi, og på vej hjem til Lübeck med næsen fyldt med kul, så sejlede de ind i en minefelt ud for Göteborg. Der skulle de ind og losse. Skibet blev sprængt og gik til bunds. Besætningen på 6 mænd gik med ned. Kun 3 kom op igen og overlevede. Bent kom ikke op. 20 år senere, i 1964, der blev jeg og min søster passet hos mine farmor og farfar i den tårer. Det gjorde vi ofte. Min far han sejlede som kaptajn i Mærsk, og min mor hun var ofte med ud at sejle. Vi var til stede, da familien Aldermann pludselig dukkede op. Jeg husker tydeligt den taknemmelige og ydmyge stemning, der var, da vi alle sad omkring spisebordet i Lille Torre, og familien Aldermann berettede om sejladsen til Sverige med tiden. Og jeg mindes også Aldermanns familien kærlige blikke til mig, da de erfarede, at jeg faktisk var opkaldt efter Bent. Bent han kom allerede kort tid efter konfirmationen ud at sejle med sporskib i danske farvand. Senere så mødte han en ung pige, der arbejdede på strandgården her i Lund. Bent, han ønskede på det tidspunkt mere tid sammen med den unge pige, og så besluttede han sig for, at han ikke længere ville sejle, men han ville i stedet lære som fisker hos den lokale fisker Ingemann. Og han havde af den årsag derfor sin gang på havnen her i Lund. Jeg har fået fortalt, at det havde han også den 2. oktober 1943, hvor der om aftenen var 2 jødiske familier, der skulle sejle til Sverige. De havde først prøvet i Rødvig, men der var ingen, der turde sejle. Der var
var en tysk patruljebase i Lund, og de havde base tæt på, hvor Fisker Ingemann boede. Fisker Ingemann havde tidligere på dagen haft besøg af 2 unge mennesker fra Eldermand, den familie, som besøgte min farmor og farfar, og fra familien Steinbuch. Familiens udsending var en dansk kontormand fra Køge. Han hed Mogens Otto Poulsen. Han var ven med en tandlæge, Sami Aldermand, der var nabo til ham i Køge. De 2 unge indgik en aftale med Fisker Ingemann om at sejle. De var opfordret til at kontakte ham af en politimand, Knud Anker Nørgaard, som de havde mødt på Rødbæk. Men om aftenen, da de flygtende var samlet, mente Fisker Ingemann alligevel, at det var for risikabelt at sejle. Bent Hove og politimanden Knud Anker Nørgaard talte om situationen. Knud havde tjeneste her i Lund, hvor han var kystpolitibetjent. Bent sagde til Knud: "Hvis du tager med, så sejler jeg." Og så blev det. Bent og Knud drøftede situationen. Bent kendte jo til farvandet ud fra Lund og det svenske minefelt, de skulle placere. Det blev en lang og dramatisk sejltur, og tærten med de flygtende var tæt på at blive opdaget af en tysk patruljebåd på grund af en motorstop, de også fik undervejs. De kom løbende igennem minefeltet og kom ind i Skanør Havn, hvor politiet modtog dem. Alle i de jødiske familier var søsyge, stærkt påvirket af situationen og måtte hjælpes i land. Efter alle formaliteterne kom de 3 hjælpere på skovarbejde tæt på en lille by, der hed Aldersfors. I byen lå Aldersfors glasværk, som ejede skoven, og der boede de i en barak sammen med andre danske flygtninge. Senere så blev det sådan, at politimanden Knud Anker Nørgaard og Mogens Otto Poulsen meldte sig til den danske brigade i Sverige og kom til Danmark med brigaden, da krigen sluttede. Bent Hove tog som nævnt ud at sejle, men kom aldrig hjem. Det var faktisk sådan, at min far han skulle i Brugsen i Lille Torvej den 29. august 1944. Og på det tidspunkt, der var jo hverken internet eller noget andet. Og der var blevet ringet til den lokale brugsuddeler, og min far han fik beskeden om, at hans bror Bengt var omkommet. Og han kunne så traske hjem og fortælle resten af familien, hvad der var sket. De var alle 3 krigens og vores, og også de jødiske familiers helte. På vegne af Knud Anker Nørgaards og Mogens Otto Poulsens familie, og på vegne af min og Bent Hoves familie, så vil jeg sige tusind tak for, at de sammen med den jødiske familie ikke glemmes. Æret være deres minde. Tak. Tak til Bent Hove. Nu vil Amiva Steinbuch tale på vegne af de 2 jødiske familier på flugt.
stævne ud i hans båd her fra Lund Havn lørdag aften den 1. oktober 1943. Så det vil så sige, i aften kl. 11, så er det lige præcis 80 år siden, de sejlede ud. Og det var jo farefuld tur, hvor de både oplevede motorstop og næsten og blev opdaget af en tysk patruljebåd. Men heldigvis så slap de jo over og lagde til kaj i Skanør i Sverige tidlig morgen søndag den 2. oktober, 7 timer senere. Og jeg er ikke i tvivl om, at de må alle sammen have følt en enorm lettelse og sat foden på svensk jord. Ingen af beretningerne fra dem, der flygtede på Ternen, indeholder ret meget om deres ophold i Sverige, men som Bent også nævnte lige før, så var det mange, der kom med beskæftigede sig meget hurtigt. Alle de unge mænd, det vil sige Rafa, Mogens Poulsen, Bent Ove og politimanden Knud Nørgaard, de fik job i skoven, og de andre mænd, de fik job forskellige steder i Sverige inden for de fag, de havde arbejdet med i Danmark. Sonja, som dengang hun var 9 år, kom til min far, som i flugten lige var startet på 3. år på det medicinske studie i København, og fik allerede besked om mandagen om, at han som studerende ville få lov til at læse videre på universitetet i Lund. Så modtagelsen i Sverige, det var ydelsesmøde, ikke mindst for min far. De sejlede ud herfra om lørdagen, de ankom til Sverige om søndagen. Mandag fik hun bare besked om, at han kunne fortsætte sin studie. Tirsdag tog han ud til universitetet. Der fik han et kopieret værelse på universitetet. Og onsdag, der var han allerede i gang med sit studie igen, efter kun 1 uges afbrydelse. Og så kan jeg ikke lade være med at bemærke, at den sjove tilfældighed, at de flygtede her fra Lund i Danmark, og min far hans hus er nede i Lund i Danmark, i Sverige, fra Lund til Lund. En ting, min far fortalte om sit ophold i Sverige, var, at han i foråret 45 hjalp med at behandle nogle af de fanger, som kom til Sverige i de dødebusser. Han fortalte blandt andet, at han hjalp med at behandle nogle kvinder, som var blevet udsat for såkaldte medicinske forsøg. Efter 1,5 år i Sverige, så var han næsten færdig med sine studier. Han fortalte mig, at han kun manglede faget i intern medicin. Men den eksamen havde udstået ham, han kom tilbage til Danmark igen. Med den trælse begrundelse, at den fungerende professor i intern medicin i Lund, han var kendt for at dumpe alle kvinder og alle jøder. Min far udtrykte en stor taknemmelighed for de mange danskere, som hjalp under jagten med at finde en båd til Sverige. Med tip, med henvisninger, et sted at overnatte og meget andet. Og en af dem, som ikke skal glemmes i dag, det er familien Skram her i Lund. Da aftalen om båden var på plads, så blev min far og hans familie budt indenfor til aftensmad. Og var sammen med familien Skram indtil om aftenen, hvor de skulle sejle afsted. Og for et par år siden, så besøgte min mand og jeg Margrethe Wiegemose, som var familien Skrams yngste datter. Og vi havde en virkelig hyggelig eftermiddag sammen med hende i selv samme hus, som hun boede i dengang som ung teenager. Og hun fortalte os levende om de uventede gæster, som de fik. Og hun kunne så også, ligesom Bruno fortalte, hun kunne fortælle, at hun var blevet lidt imponeret af min far, som kunne give et nummer på klaveret. Ternen og Lund har altid haft en helt særlig plads i vores familie. I alle år, hvor Ternen lå her i havnen, så plejede min far at komme forbi og se hende, når han var på ferie i Danmark. Og det var næsten hver sommer. Og for nogle år siden, da Ternens yngste passager, min faster Sonja, gik bort, så fik hun sit sidste ønske opfyldt, at hans aske skulle blive spredt herfra i havet, herfra havnen i Lund. Min far udtrykte også stor taknemmelighed til dem, han hjalp. Til dem, der hjalp i Sverige. Ikke mindst dem, der gjorde det muligt for ham at fortsætte sin studier der. Og som I måske kan høre fra min accent, så er det svensk. Jeg er født og opvokset i Sverige. Da min far i forlængelse af vikariat i Sverige mange år efter flugten i 1961 blev tilbudt en stilling som distriktslæge i den lille landsby Ytterhuder i Nordland, så var han ikke svær at lokke. Der levede han sammen med min mor, indtil han gik bort i 2009, 90 år gammel. Afslutningsvis så vil jeg sige tak til alle, som sørger for at holde mindet i flugten i livet. Ikke mindst Julio. Flugten og den hjælp, som sikrer, at min familie og øvrige
Jakob. Og nu vil Sveriges ambassadør Charlotte Rønberg sige nogle ord. Vid utställning
sätt och handlar både om länders och individers ansvar. Allt eftersom tiden går så blir det yngre generationers skyldighet att medverka till att vittnesmålen förs vidare. Och vi behöver även institutioner och arrangemang som detta här idag för att bevara vittnesmålen om förintelsen och flykten och allt annat relaterat. Och vi behöver utbildningar och vi behöver fortsatt utbildning i skolorna. Vi behöver också institutioner som för vittnesmålen vidare. I Sverige har vi till exempel Myndigheten för Forum för levande historia. Och vi har också nyligen öppnat ett museum i Sverige om förintelsen. Och museet ska bevara minnet och bidra till att föra minnet av förintelsen vidare och fördjupa kunskaperna. Men vi har också ett ytterligare, ännu kanske viktigare ansvar. Och det är ännu större än så. Och att det är att judar måste också känna sig trygga i våra samhällen. The Jews must also feel that it's possible to live in our country and that a Jewish life is possible. Och det är därför också vårt ansvar är ännu vidare än så. Människor måste känna tilltro till att judiskt liv är viktigt och möjligt i våra samhällen. För 80 år sedan så var det i tider av den största ondska som medmänsklighet och humanism hjälpte judarna över Öresund. Och när det krävs av oss så kan vi alla stiga fram och agera i samma anda. Tack så mycket för möjligheten. Tak til ambassadør Charlotte Reinberg for den fine tale. Og nu vil viceborgmester Thomas Kampmann fra Køge holde en tale. Mr. Ambassador, Your Excellencies, ladies and gentlemen, mine damer og herrer, kære alle. Først og fremmest en rigtig stor tak til Ove Juhl og alle, som har været involveret i, at vi ikke glemmer historien. En historie, der er så vigtig, og en historie, som ikke må gentage sig, og en historie, som vi forhåbentlig kan lære af. Jeg er rigtig glad for, som repræsentant for Køge Kommune, at være med til indvielsen her i dag. Flugten, som vi markerer i dag, begyndte jo på et pensionat i Køge. Her boede, som vi har hørt, kontoristen, der hjalp sin ven, den unge jødiske tandlæge, der besluttede sig for at flygte med sin familie, da de fik advarsel om deporteringen af alle danske jøder. Både flugthjælperne, kontoristen for Køge Andelsvineslagteri, den lokale betjent og ikke mindst den unge skipper, samt de to jødiske familier, viste enormt mod og viljestyrke, at de tog afsted her på Stevns, lige her på Lund Havn, og drog mod Sverige den 2. oktober 1943. Der stævnede ud i en bundgangsjolle her for havnen, kæmpede sig forbi stenredet langs kysten og forbi de dræske bølger langs Stevns Klint og videre mod Sverige, er næsten svært at forestille sig. Med både motorproblemer og minefelter undervejs har det været en faretruende tur, og flugten har ikke været let. Specielt ikke en mørk efterårsnat med alvorlig fare for at blive opdaget af den tyske besættelsesmagt. Men de gjorde det, og de kom i sikkerhed på den anden side af sundet. I disse dage er det 80 år siden, og alt under fred og ro her ved Lund Havn i dag. Og selvom der er mange af os, der indtil for få år siden var det nærmest utænkelige af en ny krig på det europæiske kontinent, er det utænkelige blevet en realitet. Vi oplever igen en krig, der har drevet uskyldige mennesker på flugt. Heldigvis
er der mange, som dengang i 1943, der har vist stor hjælpsomhed og medmenneskelighed ved at agere flugthjælpere. Eller på den ene eller anden måde har hjulpet krigens flygtninge, både herhjemme og i mange andre lande. Vi står lige nu i den situation, som Sverige gjorde under 2. verdenskrig. At vi kan være en tryg havn for mennesker på flugt. Og det er vi heldigvis for mange ukrainske mennesker i dag. Hvor længe ved ingen, men deres håb og ønske for fremtiden af flugt for krig vil være noget, der kun hører historiefortællingerne til. Den nye mindesten er selvfølgelig til ære for dem, der tog flugten her fra Lund dengang i 1943. Men mindestenen er også en påmindelse om, at vi her 80 år senere og i fremtiden stadig vil huske og mindes alle dem, der satte livet på spil og hjalp hinanden for håbet om et liv i frihed. Samtidig vil vi mindes dem, der gjorde forsøget, men som desværre ikke nåede i sikkerhed. Æret være deres minde. Tak for ordet. Tak til Thomas Kampmann. Og nu skal vi have Tatjana Kieselova Guldnæs på scenen igen. Og orkestret er ved at være klar, fordi vi går nu over til at synge en fælles sang, som I kan se af programmet I Danmark er jeg født. Jeg vil sige bare, at i Danmark er jeg ikke født, men der har jeg levet.
overtaget Fisker Ingemanns rolle, og de var klar til at sejle. De tilrettelagde afgangen, fordi Bent, han kendte farvandet. Han vidste, der var et minefelt derude, de skulle passere. Med sig, der skulle de også have familien Altermanns hjælper, kontoristen Mogens Otto Poulsen. Han skulle også deltage i sejladsen. Det var aftalt. Familien Altermann betalte hans rejse. Det var ikke gratis at rejse. Nogen troede, at de kom gratis afsted. Men der stod mange gange virksomheder bag. For eksempel kan jeg nævne Simon Rosenbaum, pianisten, som troede, han kom afsted fra Faxe Ladeplads. Det gjorde han ikke. Han kom afsted fra Strøbe Ladeplads. Men da hans familie havnede på Bispebjerg Hospitals kælder sammen med andre og skulle afsted, så råbte de Kromer Goldsmith. Det vidste familien ikke, hvad det var, så de måtte til sidst overgive sig og sige familien Rosenbaum. Men det illustrerer bare, at der var betaling. Men de risikerede, dem der sejlede, også deres båd og deres liv og velfærd. Og de betalte ofte, hvad der svarede til 1000 danske kroner for at komme over. Det var 2,5 månedsløn. Familien Altermann, de holdt til oppe som nævnt ved Fisker Ingemann. De kom til byen i en hyrevogn og blev sat af. Og oppe ved Fisker Ingemann, hvor de får lov at køre helt ned til havnen. Og familien Altermann, det var jo far og mor, søn og datter og svigersøn. De er klar til flugt. Familien Steinbock, der var oppe i friskolen hos familien Stram. De blev hentet deroppe fra og lægt over stok og sten bag om byen og ude i båden. De var der allerede. Nu mangler vi så kun familien Altermann. Det er politimanden fra Nørregård og fiskerdrengen Bent Hove, der må føre an, og det er fiskerdrengen, der tager det store ansvar ved at føre dem ud. Og så vil jeg sige til alle jer, der sidder i teltet, hvis I kortvarigt vil se dem sejle, så er I nødt til at rejse jer og gå ind.
Det var Schuberts Ave Maria, Hjemmeværnets Musikkorps, Roskilde og Tatjana Kiselova Godnes, som sagde, jeg er ikke født i Danmark, men der har jeg hjemme. Det er ord, som er kommet frem i anden sammenhæng. Jeg skal lige lave en tilføjelse med hensyn til fanerne. Der er et beskedent fanepar imellem. Det er Køge Folkedansere, som står ude til venstre. De deltager også. Jeg nævnte, at familien Steinbock fra familiens Skramshus, hvor de blev forplejet, blev ført bag om byen og ned til havnen og ud til båden. Mens Altermans jo var oppe hos fisker Ingemann. Han gik selv fra stedet på et tidspunkt, da Bent Hove, lærlingen, så kom ind. Bent Hove fik lidt mad oppe hos Ingemanns. Jeg sluttede fortællingen ved at sige, at det var koldt og voldt, og der pludselig kom 3 tyske patruljebåde meget tæt på, og at alle lagde sig ned. Og projektørerne, der fejede hen over vandet, men der blev ikke reageret fra tyskerne. Men de siger selv, at det var lykkeligt, at vi ikke havde sejl op. Store hængbølger fra de tyske patruljebåde ramte den lille bundgarnsjolle, der lå og sejlede rundt i hængbølgen. Om det så var angst eller søsyge, ikke, eller begge dele, der ramte de flygtende, det står helt i det uvisse. Men de fik det alle sammen rigtig dårligt. Fiskerdrengen Bent sad ved roret. Han vidste som nævnt, at de skulle over det svenske minefelt. Han og Knud Nørgaard, politimanden, de drøftede situationen, og beslutningen var, at de skulle sejle over minefeltet. De blev enige om, at bundgarnsjollen var fladbundet nok til, at de kunne sejle hen over minerne. De lå cirka 1,5 meter nede. Og så var det også fiskerdrengen Bent satte sig i fronten for at kigge efter minerne, og Knud Nørgaard fik roret, og sådan kom de over. Og efter flere timer, de var meget forsinket, det var en lang tur, så nåede de frem og tog bestik af Falsterbro Fyr og i Skanørhavn. Som Bent Hove her nævnte, så måtte de hjælpes fra bådene op på kajen, hvor svensk politi stod klar til at tage imod dem. Det blev en vellykket redningsaktion, takket være familiernes egne initiativer og ikke mindst de lokale hjælpers indsats. Der var mange ting, der skulle gå op i en højere enhed, for at flugten blev vellykket. Ingen af de nævnte ting. Heller ikke Fisker Ingemanns tøve kunne undværes. Og det blev i Sverige, indtil krigen sluttede, og hver har sin historie i Sverige, som Aviva også fortalte om. Og vi har også hørt om, at den unge Bent Hove gik ned med skuderen MS Titi, svensk skib, minesprængt osv. Fra en anden dansk jøde på flugt, i øvrigt fra Køge, i den store flugt, det var filmproduceren Susanne Biers far. Han hed Rudolf Bier. Fra ham fik jeg udsagnet, Bruno, sagde han, vi blev så godt modtaget i Sverige, og vi blev rigtig godt behandlet. Men vi havde jo hjemme i Danmark. Jeg tænker her, også på den nuværende verdenssituation, vi har alle et sted, hvor vi har hjemme. Derfor er det givet ikke så let at være flygtning i et fremmed land. Rudolf Bier fortalte i øvrigt, efter han havde været med på den store sejlads fra Køge Strømeladeplads, at da de nåede svensk territorialfarvand, så brød de her 2 stenfiskerfartøjer med 400 flygtende jøder i hver ud i sand, så godt de nu kunne, sagt
Om lidt, så bliver her stille. Vi slutter ceremonien, og om lidt bliver fanerne ført ud. Nu 80 år efter redningen og flugten er alle involverede døde. Vi har alene minderne, minder som vi selv hver især må være med til at fastholde. Vi kan søge at fastholde, selvom vi ikke kan forstå, hvor dybe spor flugten satte sig i de flygtendes sjæl. Den sidste af dem, der var med, var den 9-årige dengang, Sonja Masha Steinbock, som Aviva nævnte. Flugten og redningen fra Lund sad så dybt i hende, og hendes sidste ønske var, at hendes aske blev spredt i havet ved Lund, og sådan blev det. Om de flygtende danske jøder og alle, der bistod med flugten, vil jeg kun til slut udtrykke et æret være deres minde. Nu gør vi ligesom Rudolf Bier, Susanne Biers far, fortalte eller sagde til mig. Nu synger vi de 2 vers af vores 2 nationalsange. Vi ser, at vi har Tatjana med os. Hun er den eneste heroppe på scenen, der kan synge nemlig. Så musikkorpset spiller. Tatjana synger. I har de 2 vers i et program. Rigtig godt.
Hvis I er stående et øjeblik, så vil jeg bede kompagnichefen om at føre fanerne ud. Faner gevægt. Faner ret. Venstre op. Faner bort. Og mens faneborgen forsvinder ud af vores synsfelt, så vil jeg gerne sige tak til jer alle sammen for fremmødet. Og jeg er da ked af jer, der står udenfor her, at vi ikke har tænkt på, at I skulle have noget her bagefter, så det beklager jeg, men til gæsterne må jeg sige, fanebærerne og musikkorpset er der en forfriskning over i musikteltet her bagefter. Og til de indbudte gæster, der går jeg ud af bagindgangen og over i receptionsteltet. Men tak til alle, fordi I var med ved denne her højtidelighed. Tak skal I have. Silje, har du fået et billede af det, der står på stenen?